Det var et projekt, hvor vi skulle implementere noget Lean Innovation. Jeg havde længe gjort mig nogle overvejelser omkring Lean Innovation og hvordan vi kunne tage det ind i huset her. Og havde kigget mig om efter et firma, som kunne hjælpe os med at implementere det. Og havde i første omgang kigget på et andet firma, men jeg synes egentlig, at jeg fik lidt for pengene i forhold til, hvad vi havde brug for, og hvad vi ville bruge på det. Ja, altså vi er jo en industri, som har specielle behov, og det har alle industrier selvfølgelig. Men det har været vigtigt for mig at finde et firma, som kender medical device-verdenen. Og det gør de i TwoExceed. Og så var det også vigtigt for mig at finde et firma, som vidste en hel masse om Lean Innovation. Og havde prøvet det selv. Altså jeg ledte ikke efter et konsulentfirma, som kunne en masse teori. Jeg ville gerne have nogen, som havde prøvet det i praksis selv også. Som kunne øse deres erfaringer. Og det synes jeg, at TwoExceed kunne. Jeg synes, at de har løst den rigtig godt. Forstået på den måde, at jeg havde nogle specifikke behov, som jeg havde tænkt over på forhånd. Og haft en god dialog med TwoExceed. Sådan så det er blevet et projekt, der fuldstændig er tilpasset os. Det var en rigtig god måde, det blev kørt på. Jeg har efterfølgende i hvert fald hørt fra dem, der har deltaget på mødet, at de synes, facilitatoren gjorde det rigtig, rigtig godt. Ved at involvere på den rigtige måde og ikke stoppe ting, men hele tiden tilpasse det, så der kom et godt flow i det. Ja, det synes jeg, det er. Der er ikke nogen projekter, der er ens, så man vil ikke gøre det fuldstændig ens fra gang til gang. Det skal jo tilpasses. Men der er efterhånden nogle stykker, som har prøvet det et par gange. Og jeg synes, at vi har også selv prøvet at køre det uden TwoExceed på her nogle gange. Og jeg synes faktisk, det er kørt glimrende. Folk har en fin forståelse for, hvad det er, vi skal gøre. Og møderne er forløbet rigtig godt. Så det er nogle simple, praktiske værktøjer, vi har fået, som er meget anvendelige. Og det har været meget magtpåliggende for mig også ved indførelsen af det her Lean Innovation i det små, at det har været praktisk og anvendeligt med det samme. Ikke en masse teori, men nogle værktøjer, vi kunne bruge. Og det er blevet taget vel imod, synes jeg. Og jeg får meget positive tilkendegivelser, sådan jævnligt over, at det virker rigtig godt, og det er sjovt at bruge, og det betyder noget for projektet og for projektets deltagere. Og det jeg selvfølgelig håber på, det er, at vi kan komme til at køre vores projekter mere professionelt, og bestemt meget hurtigere, og med meget, meget mere involvering af projektdeltagerne, end vi har haft før i tiden. Hvor det virkelig har været projektlederen, som har måttet drive projekterne og tage ud til projektdeltagerne hele tiden og spørge dem, hvor langt de er. Her den anden dag var der et godt eksempel, hvor den ene projektleder kom ind til mig med et stort smil på og sagde, det virker nu, der er 2 projektdeltagere, der er kommet til mit kontor her inden for de sidste 2 dage af sig selv, og har sagt, nu er jeg færdig med den opgave. Så man kunne virkelig mærke glæden hos hende, og at det var nyt i forhold til, hvordan det plejede at være. TwoExceed har meget praktisk erfaring med Lean Innovation. Både det, og så også en solid teoretisk baggrund. En anden ting er, at jeg synes, de er gode til at tilpasse værktøjerne til firmaet. Fordi jeg er ikke i tvivl om, at man kunne få den helt store pakke. Det har jeg ikke ønsket i første omgang. Men jeg har fået, hvad jeg ønskede. Det er blevet tilpasset vores behov på en rigtig god måde. Og så også, at jeg synes, det er I gode til at være med på møder og facilitere det og få det til at køre godt.